styrke kommer ind i flyet og tager plads. Jeg har glemt mit pas. Jeg har en idé. Vi kan være symmetriske tvillinger. De to stewardesser byder endnu en gang velkommen og forklarer sikkerhedsregler. Velkommen til Airlines. Det er vigtigt, at I tager sikkerhedssele på, fordi der kan være turbulenser undervejs. Altså, så har I... Og vi håber, at I har en god flyvetid. Flyet starter rustende. Den glade bliver rigtig glad. Astrid kommer. Den hysteriske. Kaptajn tager mikrofon og fortæller om turbulenser. Hej alle sammen. På bord ved Airlines. Og det kan være, at vi kommer i nogle turbulencer. Altså, I tager bedre jeres seler på og lader dem også på. Den gravide kvinde bliver hysterisk og bange. Oh, my baby! Oh, my baby! Manden går op og roligt. Manden med avisen surmuler og giver en dum kommentar. Men det er ikke dumt, alle her. Den hysteriske besvimer. Manden med avisen er irriteret efter larm og lægger avisen væk. De siamesiske tvillinger skal på tur. De to muslimer beder om et forvand. Må vi få et glas vand? Ja, selvfølgelig. Den glade åbner et vindue og flyver ud. Yeah! Den gravide kvinde skal føde. Oh, my baby! My baby! En sygeplejerske kommer med en hjælpende hånd. Oh, my baby! My baby! Aus.